Og hej alle sammen. I dag skal min ven tale mest, fordi han kommer til mig hjem. Min ven kommer til mig hjem, og det rimer lidt godt, ikke? Ja, det gør det. Altså, så vær klar til at se de her box og give like og subscribe. Det kan man godt sige, Timo. Ja, så og det er meget til det her. Jeg tror, det er ikke den forkerte knap. Nej, jeg tror det her. Nå, jo, sorry. Og så går vi herind. Ja. Okay, så hvad så kommer det her? Sorry for at det lægger lidt. Hvordan slitter man det her? Hvis du vil gå ned, så er det bare med den her knap. Hvis du vil gå her, så går du ned. Okay. Se. Men hvad sletter man? Hvad sletter man? Sorry. Min mikrofon, den faldt bare. Ja, det gør det faktisk. Den missile. Ja, det gør den. Okay. Til mig tillykke. Den var... Det laver det... den... Sorry. Sorry, hvis mikrofonen den falder. Det kan man godt sige nogle gange. Ja, nogle gange falder altså mikrofonen. Okay, skal vi... Men først... den må ikke falde. Ja. Vent lige, nu skal... Sorry, at det lægger mega. Ja. Sorry, det er bare fordi, at jeg har en potato-PC. Ja, det gør man godt se, det er en potato-PC. Jamen, jeg håber, at jeg får en bedre PC. Ja. Vent lige, hvad fanden skal vi have også? Vent. Jeg tror, vi er færdige. Er vi ikke? Ja, det kan man godt se. Vi skal have et stok. Okay, så trykker man ikke. Hjemme. Så tager vi den her mand. Så trykker vi Z. No. Special grip her. Silencer her. Long scope her. Og light stock her. Okay, er I klar? Ja. Og se her nu. Nej, jeg troede, det er en sheep. Okay, let's bare go rundt og explore. Ja. Ja, fordi der er... Skal vi teleporte til en village? Ja. Kom. Og nu skal vi teleporte til village og lukke øjnene nu. Hvad hvis vi dræber Warden? Okay, nu skal vi på og... Men jeg ved ikke, hvordan man spiller Warden. Jo. Vent lige. Okay, let's... Nej, men det behøver ikke at lukke øjnene. Lige til village. Spawn. Summon. Summon. Minecraft. Jeg tror, at det er Summon Warden. Er det ikke Warden? Jo, det er faktisk Warden. Men lige... Let's witch. Okay, jeg er klar. Ja. Og nu. Prøv at dræbe den her witch. Okay. Prøv at dræbe den. Hvordan? Hvor er den? Se, med den her skyder man. Okay, med den her skyder man. Ja, det hører. Ja. Nu skal du finde witch. Jo, den her, du er en sniper. Du er en... Ja! Hun er dårlig. Hvad hvis vi spawner mega meget witch?